me parece súper cómodo llegar a... Yeah.
Christianshavn.
og det kom fordi de var derhen, der fortalte fyldt, der var mega lang linje. Så gik de hele lidt frem, og så sagde sådan, kan vi komme ind? Nej, kan I ikke. Men vi kan komme ind. Fordi de ved, at de bruger så mange penge af garanti, at de har kunnet det. Det gør de så ikke mere. Det er sent.
vej. Kører ikke videre. Forlad venligst toget og husk at medbringe alle ejendele. This train terminates here. Please leave the train and remember to bring all your personal belongings with you.